I dag er vi taget ud i Københavns Zoologiske Have, hvor vi her i Tropezoo skal høre kurator Flemming Nielsen, hvordan 2019 forløb. Det kan du svare på. Jamen, det kan langt hen ad vejen i hvert fald, vil sige. Men til dyrene kan jeg sige, hvordan det er gået. Økonomisk tror jeg også, det er gået godt. Så i hvert fald så er det jo et år, der har været præget af store nye dyr, der er kommet ind, specielt i forhold til selvfølgelig de store pandaer, som vi har bygget nye anlæg til. Og med hele den meget store arbejdsindsats, der ikke er fra alle sider i Zoologisk Have og fra eksterne folk også. Det lykkedes det så i april at få de her store pandaer til Zoologisk Have, som jo trods alt og med en stor indsats stadigvæk er aktive og gode og velfungerende, så det er godt, de faldt til. Året 2019 så også en øget forøgelse af vores elefantflok her i september, hvor vi havde en import af en familie bestående af bedstemor, mor og unge, som lige nært blev flyttet sammen for at give mest ro. Og det lykkedes til stor tilfredshed. Bedstemoren der havde sådan nogle skavanker, som kom med, der var importeret tilbage i 80'erne fra Burma til Europa. Og dem bar hun stadig på, så hun var lidt slidt og havde nogle problemer. Og pludselig, og på grund af at hun... det nye sted, nye forandringer og sådan noget, så begyndte hun stille og roligt at vise, at hun var høj op i alderen, og begyndte hun stille og roligt at blive lidt smule svækket, og vi mistede så hende i december her, men med akut tarmbetændelse simpelthen, som vi stadigvæk undersøger, hvad der årsagen var til det i sidste ende. Så det var sådan en både positiv og på negativ side, men hendes datter og datterens søn er her stadigvæk. Og de fungerer også godt sammen med. Så vi nu har to forholdsvis ens, aldersmæssigt ens hanover, kalve gående, og vi har fået et helt andet liv i huset dernede. Og på et tidspunkt herinde på snart, så skal vi til at tænke på, at vores nye hanelefant, som kom for 3 år siden snart, at han skal til at lukke sammen med og under, måske parre igen. Det må de se, hvad der sker der. Men det er sådan nogle af de her fremtidsting, der sker. Så i sidste år, der havde vi en del gode resultater, yngre resultater faktisk, i forhold til, at vi havde amurleoparderne med 3 unger. For første gang i 4-5 år lykkedes det faktisk at få unger af de nye par, vi fik tidligere. Og vi har haft 2 hold løveunger blandt andet, hvor vi har sendt det ene hold til Frankrig, og det andet hold har vi her stadigvæk faktisk. Så der sker en del ting på det folk der. Hvad med herinde i Tropezoo? Hvordan går det med balistagerne og dværghjortene? Jamen, det går fantastisk med dværghjortene i hvert fald, for dem har vi jo haft 2 par af. Både i regnskovshallen og i Sognefuglhallen, hvor de går sammen med publikum og med stor, stor værdi for publikum. Og til os, og det har jo været lidt en prøveforsøg, fordi dværghjorten har altid været gået for at være sådan meget sky og nervøse dyr, men det viser sig, når de bliver holdt, sådan, når de forholdsvis har meget kontrol over deres miljø, som i en stor Sognefuglhall, så går det lige så meget blandt benene på publikum, som de går ud i det og gemmer sig. Så det har været en rigtig positiv oplevelse. Det har betydet meget for det europæiske avlsprogram for dværghjorte, at man har kunnet vise, at det kan lade sig gøre, fordi det har været sådan en anekdoteagtig ting, at de skulle behandles nærmest som rådne æg, og de døde for at bare blive, man sagde, bøger og ting. Og det gør de slet ikke. Det viser at være meget, meget stærkere. Og det har nu bredt sig så meget, så flere og flere steder begynder at have 2 par, hvilket er vigtigt, fordi vi mangler plads til det at udvikle bestanden. Og for det andet for, at det giver en helt anden oplevelse. Men jeg synes, til balistagerne, så har vi det jo fået en del unger i sidste år også af det par, vi har. Vi har sendt nogen afsted. Vi har blandt andet sendt nogen til Singapore til at forme nogle nye par nede i Singapore, Bird Park, Jurong Bird Park, Singapore. Og vi har nogle andre siddende vente på, at det faktisk skal videre til andre steder også. Så vi har stadigvæk godt gang i dem. Så. Og bestanden af bagestager er jo heldigvis i fangenskab i hvert fald velsikret med en stambog, der kører godt 400 individer i. Og der bliver nu genudsat bagestager tilbage i Indonesien fra den europæiske stambog,
som gør, at vi er med til at sikre den vilde bestand også, som jo svinger enormt meget i størrelse på grund af, at den bliver meget eftertragtet som bufugl i Indonesien. Så derfor den vilde fugl er stadig meget under pres. Faktisk kan man sige, at i naturen er den uddød. Alt, hvad der er tilbage i naturen, det er genudsatte fugle, faktisk, som er opfostret i fangenskab. Så den er faktisk uddød i naturen, på den måde. Ja. Stjernen sidste år, det var den lille isbjørning af unge, som jo så ikke er så lille mere, kan man sige. Hvordan går det med hende? Jamen, det går fantastisk, og vi er jo i gang med at planlægge, hvad hun skal i fremadrettet. Så vi skal jo ikke blive hos os. Så i løbet af efteråret, først på vinteren vil jeg tro, så er vi nok nødt til at flytte hende ud. Eller også når hendes mor siger, nu gider hun ikke have hende mere. Det må vi lige kigge på. Det ene kan komme før det andet. Men der er god potentiale for, at hun kan komme videre meget snart. Vi har så heldigvis i december fået en unge mere. Så den er også, som også, vi har også en lille isbjørnunge, der det er ikke kommet frem endnu, den kommer senere i løbet af året her, 2020, så det bliver noget, vi skal se frem til her. Og det går også, det er den anden isbjørnhund, der har fået den, det er jo dejligt. Så har vi vores ulve nede i det område, hvor Norden, som er en ny sammensat gruppe, vi satte sammen for nogle år siden, vi arbejder lidt smule med at få den til at fungere ordentligt. Men nu har vi faktisk 6 ulveunger dernede, som vi arbejder lidt på at få omplaceret snart. Vi vil nok beholde en enkelt, kunne jeg forestille mig, men vi skal omplacere resten. Og det er noget af det, vi arbejder på i øjeblikket. Det er ikke så akut endnu, men det kommer snart. Og så har vi så i samme område, nordiske område, som vi kalder det, vores brunbjørn, hvor vi sendte vores unger fra 2018. Nu sendte vi afsted i 2019 til Frankrig, til en bjørnepark dernede, samle alle sammen, begge to, som det var. Og de går fantastisk fint for dem i Frankrig. De har virkelig integreret sig selv dernede i det område, de er kommet ud i. Så i øjeblikket prøver vi vores brunbjørn parre af en gang imellem. De har parret, så vi må se, hvad der sker her. Om der kommer noget fra hunden, men det er nogle gamle dyr, så de er lidt slidte, så det har ikke været så intens, som det nogle gange har været. Så vi må se, hvad der sker. Jeg tror nok, der stadig skal komme over af dem. Hvad med girafferne? Er der kommet nogen nye til, eller nogen, der er faldet, om man så må sige? Ja, altså vi har ikke nogen han i øjeblikket, så det er vores 300 en unge, en kalv, der går derover. Men vi får en ny hangiraf i år. Så altså, kører vi jo selvfølgelig videre med dem, som vi altid har gjort. Ja. Vi har så selvfølgelig også, jeg synes, vi bør nævne, nu vi snakker om 2019, der bør vi selvfølgelig nævne, at vi også i år har fået, i 19 fik en wombat-unge, fordi den er i sidste ende, er der kun 9-12 dyr i Europa af wombat, så hvor den vi har er de 8 af dem, ikke i Zoologisk Have, men i avlsprogrammet. Og vi har så to hanner og en hund her, og vi har nu fået en tredje unge i sidste år, som også er en hundunge. Og den skal videre til Belgien her, når den er klar, kan tages fra her med en lille års tid. Så vi bidrager på wombatter også i øjeblikket i stor stil, i forhold til, hvad vi er vant til med wombats på europæisk plan i hvert fald. Nu er der jo store skovbrande i Australien. Kunne man forestille sig, at Københavns Zoologiske Have kunne være med til at hjælpe nogle af de dyr, som er udsatte der? For eksempel koalabjørnene? Ja, det kan man sagtens. Faktisk gør vi allerede en indsats, fordi vi i øjeblikket er i gang med en kampagne, hvor vi har støtter det australiske zooforenings krisefond, som går ud på med 3 langsigtede målsætninger. Fordi vi vil gerne arbejde langsigtet, fordi krisen her nu er det brænder. Men og fordi regnen kommer og brændende slukker, så er krisen ikke overstået, fordi den krise her vil vare år frem i tiden, fordi alle de mange tusind dyr, der nu er, de skal jo sættes tilbage til naturen, men naturen er væk. Så der bliver en krise her. Så langsigtet arbejde er noget af det, vi arbejder med generelt, også i vores naturbevarelsesprogrammer ude i verden, men netop vores kollega i Australien, som også er en stor, stærk zooorganisation, de har udmøntet sig en krisefond, hvor alle de penge, der går ind, de bliver brugt til at lave langsigtet planlægning for at redde de her arter. Ikke specifikt på avlscenter og rescue-center og sådan ting, men på at bevare og genskabe den natur, de skal ud i. Og flere andre ting. Men det kan man se på vores hjemmeside, blandt andet hvis man donerer der bare MobilePay, og alle er velkomne. Og det hele går selvfølgelig totalt ubeskåret til fonden i Australien. Så vi holder øje med vores Facebook-side, så kommer der en masse viden og forståelse omkring, hvad der foregår. Og det giver samler det overblik, der kan være noget forvirrende, men der er rigtig mange organisationer, der gerne vil hjælpe.
Men her kan du jo støtte, du og få en målsætning forud, så du ved, hvad det er, du støtter. Og vi vil prøve at opdatere, hvor pengene går til løbende, så du ved, hvor dine penge er brugt. Så vi har nok den mest seriøse, målrettede indsats omkring fundraising på den krise, der foregår i øjeblikket. Så fordi det vil være den bedste bidrag, man kan gøre i øjeblikket for soverden. Over i Søndermarken ved jeg, at der også er nogle dejlige dyr. Kan du fortælle lidt om dem? Jamen, Søndermarken er jo en helt snak for sig, typisk set. Alle vores afrikanske dyr i stort træk er placeret derovre med vores savanne og vores flodhestehus som de primære ting. Flodhesten i øjeblikket, der har vi jo tre unger stadigvæk gået sammen, eller to unger, voksne unger gået sammen med de tre gamle, og vi har formodning om, at hver for en af vores hunde er drægtige. Så vi er ved at nå det til, hvor vi skal til at tage hånd om de store unger, der er, og avlsprogrammet ved godt, vi har dem. Så vi venter på, hvad der skal ske med dem. Vi har desuden vores impalergruppe derovre, som har fungeret rigtig godt, vi nu har op på over 10 individer, og det er enormt vigtigt for sådan en gruppe af de her antiloper, at de har en vis størrelse, fordi så begynder handen, bukken, avlsbukken at være meget aggressiv over for hunderne, og begynder at udpille og pille enkelthunde ud og mobbe. Så hvis ved at holde dem over 10 eller flere, så spreder han hele sin aggression på mange flere hunde, og derfor har mere ro. Altså det har lykkes os at holde bestanden op og udvikle den, faktisk, så vi kommer op på 12-14 stykker hunder i 2019, og det er rigtig godt. Vi skifter så bukken derover nu. Det er ikke kun ham. Det er generelt for bukken og impalabukken, antilopehanner, at de er sådan. Så men nu skal vi have en ny buk ind til vores hunder, og det bliver sker så i 2020. Vi har så også vores næshund derover, hvor vi har to store unger, hanunger, hvor vi mistede vores avlshand sidste år af en stadig ukendt årsag. Vi ved, at der var nogle skinproblemer og noget formodende autoimmun, som gjorde, at den kroppen afstødte huden. Og det var noget frygteligt at se på, men vi har stadigvæk de to gamle hunder gående, og plus deres unger, og de begge hunder er drægtige efter ham, der døde, og de kommer så i år som nye kalve. Så planen for de to ældre hanner, vi har gået ind over, er, at de skal videre til Frankrig, sammen til en fransk snusgave. Her i løbet af foråret, måske lidt senere, hen imod sommeren. Så de har en rigtig god perspektiv for hvad de skal fremadrettet. Og så har vi jo så alle de andre dyr derovre, som fuglene derovre, voljerne og hornravne og sådan noget, som alle sammen bare kører og fungerer. Vi har faktisk derovre fået en helt ny fugl ind. I det øjeblik faktisk har vi nu den, der hedder den lyserøde due derovre, Pink Pigeon, som det hedder på engelsk. Rosenduen hedder den officielt på dansk, som er en helt speciel historie, konservationshistorie. Det starter med nogle meget få 20 fugle, der er findet lige på Mauritius, og de er på retur, og så hiver man nogle få fugle i fangenskab, og nu er der snart 400 fugle genudsat på Mauritius, opdrættet fra fangenskab. Så det er en fantastisk konservation- og naturbevarelseshistorie, vi skal til at fortælle nu, så det er noget helt nyt, vi starter med. De kommer ud her til at løbe sommeren og foråret, når vi lige har fået dem etableret rigtigt. Så der kører mange sjove ting derovre i Søndermarken. Det er virkelig, virkelig værd at besøge. Det er de steder, hvor vi har flest huse, man kan gå ind i, når man kommer om vinteren. Så udover, at man behøver ikke kun at se det udenfor. Så det er også et godt sted at gå på den måde. Og på den side vores børnetog selvfølgelig, som jeg virkelig har altid aktiviteter på i weekend og sådan noget. Så. Flemming, vi skal også lige vende det nye pingvinanlæg. Hvordan går det med det? Jamen, det har været en enorm progressivt og fremtidssikring, vi har foretaget, og det har virkelig bidraget enormt til deres velfærd, at de lige pludselig får de her store, tørre områder, de kan gå op i med deres redder. Og det har jo så givet sig udslag i selvfølgelig, at vi har også i de år for første gang set en tilvækst på 10 unger i forhold til, hvad det er normalt, måske 1 og 2. I år har vi fået 10. Eller i 2019 fik vi 10, og det vil sige, at vi faktisk er i den situation, hvor vi skal til at kigge på, at måske reducere lidt bestanden og sende noget ud og sådan lidt, hvilket er mange år siden, vi sidst har gjort det med pingviner. Så det er i hvert fald absolut et positivt resultat. Vi er stadig ved at udvikle det. Vi har nu lavet nye redekammer til dem, så vi som kan få nogle af de redder væk, som står og skimmer lidt andet, som hvide kasser, vi har stået, de skal væk, fordi vi har lavet nye redekammer og sådan noget til dem. Det bliver spændende at se, hvad der sker med dem her til foråret. Og så har vi hele vores store flamingobestand op, så nu er vokset med 11 unger sidste år, hvilket er ved hjælp af, problemet har altid været med at få flamingoer til at have ro omkring deres ro. Der er altid meget uro i sådan en flok.
Og så derfor taber de, og mister de ofte ægene, hvis de bliver rullet ud af redden og bliver trådt ned, eller også bliver de forstyrret, så de ikke ruger ordentligt. Eller også så er ægene ubefrugtet, fordi de heller ikke parer så godt, fordi de langbindede fugle er ikke så gode til at befrugte deres æg. Så i sidste ende, så vandt vi så begynder at manipulere med ægene derop i år. Ved at vi simpelthen to ægene bliver lagt, så satte vi en kunstæg i stedet for, så vi satte fast med en pind i jorden, og det havde en nummer, så ægene lavede vi så en rugemaskine, så vi vidste, at når æg nummer 4 begynder at klikke, så skulle vi ind og have fat i rede nummer 4 og fjerne det kunstige æg og lægge det nye, det rigtige æg tilbage på samme plads. Fordi så fik vi ro til os selv at ruge på vores maskiner. Den der proces, som ikke ville kunne risikere at ødelægge det for fuglene. Og så klikke den rigtige unge hos de rigtige forældre, som så bare har ligget på et kunstæg, der er sat fast i reden. Og på den måde har vi faktisk redde og rigtig mange befrugtede æg, og har fundet ud af, at vores befrugtning er i vores æg, der faktisk er rimelig god, den er 65%, hvilket er ret højt i forhold til, hvad man regner med normalt. Så derfor er vi ret glade på det, og det betyder så også, at vi her mange flamingoer, nu skal vi til at kigge på og begynde at reducere vores bestand af flamingoer. Også først begynder vi at kigge på hvor mange enige fugle vi har gående, som ikke er parret op, der har en vis alder, dem fjerner vi så. Og så kigger vi så på at kigge på, hvor mange hanner vi har i den nye unge gruppe ved at kønsteste dem. Og de hanner sender vi så ud. Så har vi x antal hunder tilbage fra samme årgang. Så prøver vi så at få de hanner fra andre steder ind, som også fra 2019, til at parre op på de hunder. Fordi flamingo er sådan, de parer sig, nye par former sig ud af samme årgang. Det er ikke sådan, at det er en 20 år gammel han pludselig parer sig ud med en 1-årig hund. Ikke hos flamingoer. Der er det samme årgang, måske et år tilbage, men så er det der. Så derfor er det vigtigt hele tiden at have en god, ubestægt bestand, der har samme alder, hvis man skal forme nye par. Og det er det, vi kan gøre nu, fordi vi har fået så mange år. Så det er en rigtig god proces, vi er i gang. Er de monogame flamingoerne? Ja, det er de. De lever derne par for livet. Så mange par, som mister deres gamle par, der mister deres partner på en eller anden grund, de formår at blive leve i flokken, men single. De kan nogle gange blande sig og være lidt irriterende, fordi de ødelægger det for de andre par, og sådan noget. Der vil godt være med, men som regel så går det okay. Meget interessant. Tak, Flemming.